Jeg hedder Søren Andersen, vi er i København i Mikkelstudiet, og jeg så sådan her ud, da jeg var 10 år gammel. Det gør jeg ikke mere, men inde i hovedet på den 10-årige dreng der, der var der en drøm om at lave en instrumental guitarplade, hvor der ingen vokal var. Og hvor det kun var guitarlir, for det var det helt store for mig, da jeg var en lille knægt. Det jeg har gjort nu, pladen hedder Guilty Pleasures, den kom sidste år. Den fik rigtig gode anmeldelser, jeg fik 5 stjerner i GAFA. Derfor så har jeg lavet en lille trio, vi skal ud og spille det her musik. Vi skal ud i hele Danmark, og jeg har valgt at gøre det som trio, fordi jeg synes trio er badass. Alan Shikaya fra Pretty Mates, han spiller trommer. Og så har jeg Grammy Award winning Michael Gerstorff på bass. Til hver koncert, der holder vi en clinic workshop om eftermiddagen. Hvis du popper op til de her clinic workshops, så går det ud på, at jeg vil gerne hilse på jer alle sammen, snakke lidt om den her branche, hvordan delen er det at turnere så meget i udlandet, som jeg gør, kontra Danmark. Og vi skal snakke om gear og spil og alt det hele. Det er det samme fucking liv, man bare har vendt rundt hele tiden, mand. Og så har vi fået gaver fra Line 6. Du kan vinde en Helix Native til dit DAW-system. Hvis du kommer til min klinik, så trækker jeg simpelthen lod til hver eneste show. Den er det hele værd.